Velkommen til Luksushund! Her hos Luksushund elsker vi hunde og glade kunder. Luksushund blev skabt med et ønske om at sælge kvalitetsvarer til hunden, en iværksætterdrøm samt en brændende kærlighed for hunden og den gode service. I dag er Luksushund en veletableret webshop med base i Roskilde, men kunder i hele Danmark, der vi leverer dag til dag. Den gode service, kvalitetsvarer og fornuftige priser er omdrejningspunktet i alt, hvad vi gør. Det afspejler sig også på vores Trustpilot, hvor vi har over 2.000 anmeldelser, og vi har 5 stjerner. Vi har også en lukket Facebook-gruppe, som du kan besøge og blive en del af vores fællesskab. Du kan også se med på en af vores ugentlige live shoppings. Har du endnu ikke stiftet bekendtskab med os, så besøg os på luksushund.dk, og hvis du er en i forvejen kunde, så tusind tak for din støtte. Det betyder sindssygt meget for mig og resten af hele Luksushund-teamet. Ha' en fantastisk dag, og tak fordi du så med.